Dramatisk første kvalifikationsløb 100 meter frem til det første hos hopperne. Nu er det 2000 meter med autostart. Der gik starten til dagens anden løb. J. Jensen præsenterer kvalifikationsløb til dansk hoppe. Der er vi ude i banen. God start for nummer 5, Joy for Run. Indvendigt også godt med nummer 1, Ivory. Udvendigt kommer de også med her. De kører tæt om positionerne igen. God start for 7, Jazz Laser, der indtil videre har været fejlfri. Godt tempo på foran med 5, Joy for Run i føring. Udvendigt nummer 7, Jazz Laser. Indvendigt 1, Ivory. Vinder banen siden i I'm the Lady. Anden par udvendigt på afstand. Favoritten 4, Ivana Nordic. Følger sig nummer 3, It's Me. Derefter 2 Illusion Piece, nede i feltet 6 Illustrious One, nærmere hvis de første 500 meter. De kører foran, 10-4 de første 500 meter, presser videre og gør den udvendige 7 Jazz Laser. 7 Jazz Laser, hun har været fejlfri indtil videre, så hun overtaget føring i noget af en åbning. Nærmest 5 Joy for Run. I anden spor på afstand sidder den nummer 4 Ivana Nordic og forsøger ligesom at forbedre sig lidt fremad. Tredje hest indvendigt nummer 1 Ivory, anden på udvendigt nummer 3 It's Me. Derefter vinder banen nummer 9 I'm the Lady. Så har vi 2 Illusion Piece, 6 Illustrious One, nummer 8 If afslutter. 1000 meter afvikler om lidt, det er afviklet derefter 13,3. 1000 meter på 13,3 for nummer 7 Jazz Laser. Får lov til at selv drage lidt af sted foran for Bjørn Jørgensen. I anden spor er den siddet der stille og roligt nummer 4 Ivana Nordic. Inden bagved sidder 5 Joy for Run. Derefter 1 Ivory ender banen, udvendigt 3 It's Me. Anden spor 2 Illusion Piece, indvendigt 9 I'm the Lady, udvendigt 6 Illustrious One, sidst er 8 If. Så begynder de med at give angreb på bagfeltet, men Bjørn Jørgensen venter ikke på nogen foran med Anders Pedersen trænet 7 Jazz Laser. Har stadigvæk et par længder. Tager hold på de sidste 500 meter, 7 Jazz Laser lidt tættere frem også nu nummer 4 Ivana Nordic. I sporene kommer 6 Illustrious One med mellemheste nummer 3 It's Me. Bagom også nummer 2 Illusion Piece, men det er som om at både 7 Jazz Laser og 4 Ivana Nordic er kommet lidt væk fra konkurrenterne i øjeblikket. Fast med kræfter blev den nummer 1 Ivory leder efter plads nede i feltet. Foran er det 7 Jazz Laser. Nede og hvile, så har den været nu nummer 4 Ivana Nordic. Så kommer der et koblet heste i kamp om placeringerne nede bagved. Det er stadigvæk 7 Jazz Laser. Så kommer 4 Ivana Nordic. 4 Ivana Nordic helt frem til 7 Jazz Laser. 4 Ivana Nordic ser ud til at overtage udvendigt for Niklas Kofitsen. 4 Ivana Nordic vinder foran 7 Jazz Laser. 3. plads 1 Ivory. 16-5 de sidste 5 vindertider.